De fleste børn suger hurtigt til sig og lærer de sociale spilleregler, men det gælder ikke alle børn. En del forskere mener, at de store børnehavebørn trænger til en mere struktureret hverdag med læring, end der er tradition for i Danmark. Men hvis der både skal være plads til leg og til at lære bogstaver og tal i børnehaven, så skal rammerne også ændres. Det er således, at når børn når 3-årsalderen, så har de faktisk både lyst til og brug for at lære en masse ting. Ikke bare socialt, men også i den mere intellektuelle gade. Børnehaverne kunne bidrage meget mere og mere systematisk til læring, vi gør i dag. Det er noget, som mange synes er forkert, også inden for pædagogernes egen verden, fordi man mener, at daginstitutionerne der bliver skolificeret. Og der har vi altså desværre et dilemma, at der altså er nogen, som synes, at det er forfærdeligt, hvis der kommer mere læring ind, samtidig med, at vi kan se, især hvis vi kigger til udlandet, at der faktisk er mange gode takter i at bringe noget mere læring og noget mere struktureret læring ind i daginstitutionerne, end vi har i den danske eller, skal vi sige, den nordiske model.